hun kunne slet ikke sige nej til nu. Hun lod herne digge, digge fra skolelærer til dragon. Så Rikkes mor blev helt urolig og sagde fortrolig, hør her du små. Alle mænd med hjertebanken har hyld på tanken, pas på. Behers dig, når de bønligt viskende, frække, dristende, kommer listende. Om det er nok så fristende, tænk dig om og tænk. 1, 2, 3, så skal du bare se. Så bliver du kold og rolig, og så vil der intet ske. En piges dyd skal ikke gå på skift. Den skal sgu tages en gang for alle, den dag hun bliver gift. Mere, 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 Julie, giv os mere. Hun var lydet sit jomfrubord og tog ud med Jens i skoven i en kattervogn og gik tur. Så ude i Charlottes bøge, der kuk og gøen altid kønt. De skar jakker ind i stammen, det var alt sammen så skønt. Til Jens han pludselig bad og tækkede, dækkede, dækkede, så det kvikkede. Så blev hun svag og nikkede, men så sagde hun stop. 1, 2, 3, så kan der ikke ske. Men Jens var sød på brug, så Rikke nåede kun til 2. Så var det sket, for Jens var ikke set. Moralen er ufyrlig til allerhøjst til 1.